Klippermotiver med drømme og saks. Papirsilhuetter er den fineste slags. Her er et af min far og min mor, de som gav mig til denne jord. Kærlige kys og en duft af jasmin, altid sol skinner sødeste min. Livet er langt, lykken er kort, salig er den, der tør give det bort. Så giv det bort. Finder jeg trøst i min kæreste skat. Klippermotiver med drømme og saks. Papirs